Ja, og vi gør klar igen lige om et øjeblik, så det er nu, man lige skal sætte sig ned, hvis man har lyst til det. Rejse op, hvis man står op, så er det måske en dum idé at sidde nede med sådan det. Og lige når vi kommer tilbage igen, så bliver det en spændende afgørelse af, hvem der vinder Big Brother 2000 Aften! Og vedkommende kommer gående nu, så vælter der alle mulige ting ud af det. Der er altså meget, meget vigtigt, at I står for tæt på. Så ja, jeg kan godt se folk, der står hernede, men så kunne I jo være flyttet før, da jeg sagde det jo. Mine damer og herrer, vi er meget tæt på at starte op igen. Skal vi have lidt stemning i det her fantastiske plads her? Vi er så meget larm, vi kan lave. Vi skal til at afsløre, hvem der vinder 2002 Big Brother, der så kan du ikke også 2002! Hvem skal det være? Lad os høre, hvad hører vi? Hvem holder vi med? Get ready. Godt, så nærmer vi os stille og roligt, kommer tættere og tættere på. Vi kommer tilbage fra reklamerne. Lige nu er der fantastiske reklamer. Det er skønt. Vi elsker reklamer. Hvem holder du med? Hvem holder du med? Nå, okay. Det holdt du meget hemmeligt, synes jeg. Turbore! Hold da op. Hvem er lander? Der er nu 30 sekunder til vi starter, mine damer og herrer. Husk, vi kommer tilbage med stor, kæmpe larm og råbspektakel. Det kamera starter hele. Kig i retning af kameraet. 20 sekunder til vi går fuldstændig amok. Jeg vil se alle går amok. Jeg vil klippe hår i. Umar, kig lige herover. Har du tid til at tage Tak. Okay. Har du fået? Skal det være på din ryg? Ja, det har været spillet inden. Jo. Husk at se glad ud i billedet. Kom, smil. Værsgo. Sådan. Godt gået, Umar. Okay, så giv mig lige den der igen. Jamen, jeg har været i Spanien i 105 dage, så jeg skal lige... We are on the